Hej Løjse, og velkommen til Far Cry 4. Sammen med Matti. Hej Løjse. Og han kan en eller anden grund ikke heal sig selv. Og hvad sker der? Jeg tror, vi lige overtaget den her fæstning her, hvis I så vores anden video. Hvis I ikke har set den, så se den. Så det giver mere mening. Fanden med jer. Og der er en tank her. Den skyder jeg. Hvorfor er det, jeg ikke kan... Oh shit. Men jeg vil gå ind i det. Jeg bruger sten. Jeg det er faktisk godt nok. Jeg havde ikke set dig blive der. Ej, jeg er on fire. Åh, jeg brænder skidt smås. Jeg synes bare sådan, oh yeah. Jesus. What? Så dør du. Hvad? Jeg... Den er bare stoppet. Nej, wow. Jeg gentede lige hurtigt. Er det ikke bare fedt? Nå, men er vi i gang? Ja. Sådan der. Tag lige nu. Vi skal lige have det her klokketårn her. Og så tager vi gyrokopteren. Kommer du? Giv mig. Er der en tid? Ah! Kom dog. Men det er sgu svært, når du er ved at flyve. Yeah boy. Hvor er stadig den ene? Yeah boy. Og så tager vi en forpås bagefter. Nej, bagefter tager vi Peggy Mills. Fandme nej. Jo. Gør vi? Ja. Det er sgu da fucking langt op. Mads, nu skal du huske, hvor gode vi er til det her. Okay, Mads, bare flyve hele vejen op. Så... Åh, hvad? Det går ikke. Det kan vi ikke, fordi vi er oppe i Norden. Oh shit! Der er en honey badger. Altså, de fanden begynder at skade mere. Hvem er det, der nedlægger mig hele tiden? Åh, oh, shit. Åh, oh, det er godt nok godt, at jeg får købt den nye våben her, så vil jeg være død der. Der står en lige under mig, tror jeg. Ellers er det bare en anden glitch. Det kan være, du ikke er klar til at komme op i Norden. Ja, yeah, jeg fik et bryllupsfoto. Hvad? Jeg forstår det ikke. Der er nogen, der nedlægger mig hele tiden, men jeg kan fandme ikke finde ham. Der er en, der skyder efter mig hele tiden. Jeg kommer, Messi. Jeg kan godt se ham, han er lige her. What? Jeg kan ikke skade ham! Jeg har dræbt ham! Nu forsvandt han! What? Jamen, jeg havde sgu dræbt ham. Og han lagde bare på gulvet. Han forsvandt bare lige pludselig på min skærm, og jeg kunne ikke ramme ham. Boom. Sådan. Jeg er den bedste sniper i hele verden. Okay, det er ikke. Og vi skal der. Fanden med jo. Og tak, Messi. Fordi fanden med nej. Flyt de der lortekasser. Okay, er du klar til at jump? Yep. Så klarede du den faktisk. Ligesom du ikke gjorde sidste gang. Og den der, boom. Oh, det gav faktisk ingen mening, det jeg sagde, for de sidste gange, der klarede du den ikke. Så den der. Nå ja, det var nej! Nej! Nej, jeg ved. Jeg landte på en stige! Jeg landte på en stige, what the fuck? Du bare, wow, shit! Røg du ned? Okay, jeg røg det mindst ikke længere ned end dig. Hvordan det? Man skal bare hoppe sådan lidt inden. Eller hvad? Aner det ikke. Hvad fanden gør man her? Ja, hvad fanden gør man? Okay, jeg hopper. Jeg starter med at hoppe. Er du klar? Damerne først. Nej, jeg røg langt ned. Åh, jeg klarede den! Yes! What?
Prøv at se, hvor jeg står. Hvor står du? Okay, du røg meget langt ned. Okay, Mads, bare lad mig klare den. Godt. Ah. Fordi jeg er strandet her. Oh, yes. Nå, okay, jeg gør det, Maddie. Gør jeg. Bam. Sådan der. Sådan gør man det. Sådan. Sydjallundus kontrolpunkt. Det var et eller andet mærkeligt navn. Krolinga Shadida Sahida. Shadida. Fanden med jer. Ja, den har den. Mancha Mark. What? Den viste bare en klokketårnet der. Hvad? Okay, jeg finder lige, hvor vi skal hen. Der. Oh, oh shit! Nej, bier! Bier! Jeg døde! Jeg døde også! Hvad sker lige for dit bier? Ja, jeg kom til at skyde. Nej, nu er vi ikke oppe i klokketårnet mere. Nu kan vi ikke wingshoot. Heller, det var mega irriterende. Jeg hoppede ud. Hoppede du også ud for Ja. Hop på. Sådan der. Okay, jeg sætter waypoint. Eller hvad man kalder det. Det har jeg lige gjort. Nå. Okay. Sådan der. Men jeg kan bare ikke se, hvor vi skal hen. Der. På vent. Jeg kan ikke se, hvilken vej. Nej, Hal, du siger bare, hvor jeg skal hen af. Okay, til venstre. Venstre nu? Ja. Åh, nu kan jeg også godt se det. Ja. Jeg kunne bare se stedet, hvor det var. Jeg kunne ikke se, hvor vi skulle hen. Hvis du går til sniper-ammunition, det er noget af det dyreste i spillet. Er det? Ja. Og hvis vi ser en bil, så skal jeg prøve at nedlægge den. Det bliver mega fedt. Ja. Bare køre op af dem. Jeg tror, det er dem foran. Ja. Okay, bare køre lige så hurtigt som dem. Okay, så bare køre væk fra dem, så den ikke for hurtigt. Bare så meget langsomt. Arh, så gik de ud af den. Skal jeg bare køre? Det er godt nok svært at skyde, når en kører. Okay. Her har jeg en sten. Jeg giver dem nogle sten. Vi klarer det her stealthy. Nej, der er bare en... Ham der er en bak, han kører bare ind. Åh, det er faktisk god hjælp, det der. What, jeg blev opdaget. Oh. Hey, kom her. Oh shit. Åh, oh, det var godt, jeg havde en helbredende kanyl. Ah! Ah, jeg dør! Nej, jeg døde også! Hvordan kan vi ikke engang tage den her? Norden er meget sværere. Ja. Har du overhovedet alle forposter nede i syden? Det tror jeg ikke. Okay, vi er ja. Bare herinde. Okay, jeg går op. Jeg går op her. Du bare lad være med at gøre noget. Jeg tager min sniper og skyder. Jeg kan altså også snipe, du bare ved noget. Ja, så gør det. Jeg prøver at finde nogen. Jeg kan fandme ikke finde nogen. Okay, der er en der, men åh, der er en der. What, jeg blev opdaget. Headshot. Crap. Okay. Oh shit.
Gå væk, hunden. Åh, der er tre hunde. Holy shit. Det var bare en hundeforpost. Der var tre hunde. Skud og der var sådan tre. Der var tre hunde og tre Det var egentlig mærkeligt. Det var kun hunde. Hej, ja. Hej, ja. Hvorfor går det ikke i stykker? Sådan der. Propaganda. Hvad? Håndvåben. Nå. No. Okay, vi skal spille den her mission her. Den derinde. This is AJ. Ja. Where's the campsite? Kan så, vi skal hen til en camp. Vi skal ud og camp. Eller vi skal ikke camp, men... Okay, I'll be there as fast as I can. Fast as I can. Du, du, du. Jeg tror, jeg tager elefanten derhen. Seriøst? Du må gerne tage den her bil her, så tager jeg elefanten. Giv mig. Kommer elefant, din fucking ged. Hej da. Hvorfor kalder du en elefant en ged? Det ved jeg ikke. Det er jo der, hvor man skal spørge sig selv. Jeg spørger dig selv. Okay, du går nok heldig, jeg ikke dræbte en der. Og der er en, der brækker benet her eller sådan noget. Kom så, nu skal vi bare flække dem, er du med? Åh, vi skal have miner. Nej, jeg har bare elefanten, det er nogle kæmpe miner for mig. Nej, jamen, du skal sgu da ikke sætte miner. Nu kan jeg ikke komme derhen. Nej, min elefant! Elefant! Well. Nej, hvad laver du? Min elefant. Okay, dræb bjørnene. Det er ikke sådan, det skulle gå. Nej, jeg gider sgu ikke mere nu. De fucking... Du bliver civil, når du er angrebet. Jeg bruger bare min bazooka. Ja, god idé. Der er en der. Åh, shit. Er du fuldstændig sindssyg, Matti? Åh, der døde hende der. Hun må ikke dø. Okay, lad være med at bruge bazookaen. Hvor er de henne? Du skal bare lytte. Der er herovre. Nej! Nej! Det er også nogle lorte, det er noget lort, jeg har, som jeg kan skyde med. Hvorfor du ikke købt noget godt? Har du kun shotguns eller sådan noget? Du skal ikke tage på elefanter. Jo, fandme jo. De er jo sindssyge. Jeg sniper dem bare heroppe fra. Ja, så... De der, Så skal du også... Og så du bare protect dem. Jeg prøver. Du skal ikke prøve. Okay, jeg smider nogle miner. Okay, hvor kom den første? Jeg smider nogle miner. For nu er der ikke længere nogen elefant, som der kan ødelægge det for mig. Hvor er de henne? Sådan der. Spørg dig så. Jeg kan ikke... Okay. Og der er en. Bam. Døde den. Så er der min mine. Og der er en til. Jeg prøver at ramme den. Nej, prøv lige vent, der er værd. Den går ind i min mine. De flyver bare. Der var sgu gå med der Sanka. Jeg kan ikke se nogen. Her er en bjørn der. Hvor? Shit, der kom ind fra hulen. Okay, jeg fik den. Hyva. Matti, du må godt hjælpe. Ja, men jeg prøver at snipe. Jeg tager bazooka, hvis det kommer alt for tæt på. Du skal ikke bruge bazooka. Fandme jo.